Vi sidder så lige nu her i lige ved siden af Schinkels Charlottenhof, som er i Parc Sanssouci, som er et meget, meget fint lille neoklassicistisk palæ, som egentlig ikke er særlig stort, men man har en fin størrelse og har alt det her, som klassiske bygninger har, nemlig symmetri. Ikke? Vi kan se, når vi kigger på bygningen, hvordan når vi laver en linje i midten, at den er lige stor til begge sider. Det eneste, der bryder her, hvor vi sidder, det er så over til venstre. Der har vi den der store pergola, der går ud. Men jeg vil så begynde at prøve at lave en skitse på bygningen, og for at jeg kan få sådan det meste af bygningen med, så disponerer jeg først. Jeg prøver at se, hvad er det, der er vigtigt. Jeg sidder nu her og har en horisontlinje, der ser ud til at ligge her. Hvis jeg nu vælger at fastholde den her horisontlinje, så ser det ud som om, at jeg har et perspektivpunkt. Hvis jeg holder blyanten oppe sådan her, så kan jeg gøre sådan. Så kan jeg sige, ja, okay, der er en linje her. Det er vandet, der løber inde fra tempelportalen med de 4 søjler her. Og ud til det store cirkulære springvand her. Hen til det lille halvcirkulære springvand, hvor vandet så slutter, og her har vi så en sti. Så kan vi så se, at vi i den her tegning, der har vi jo sådan set et perspektivpunkt, der viser, at her går vores perspektivlinjer fra horisontlinjen her. Ikke? Når vi så ser på springvandet, kan vi se, at det rejser sig og er måske en tredjedel oppe i højde i forhold til søjlerne på fronten her af huset. Ikke? Ja, hvis vi nu siger, at vi så placerer de her 4 søjler her, og tempelfronten, det er jo et klassisk græsk motiv, en tempelfront. Og i det her tilfælde, der har vi så 4 søjler. Så har vi 2 sidefløje, som egentlig er helt symmetriske. Vi kan se, der er et næsten fladt tag på. Så kan vi se, der er 3 vinduer, eller i virkeligheden 3 dobbeltdøre herhen af. Hver af disse dobbeltdøre, de har så skodder, der lukker foran. Så har vi så en række detaljer. Vi har de her inde, når vi kigger ind under søjlerne, kan vi så se, at der er tilsvarende af 3 dobbeltdøre inde i skyggen, inde bag ved søjlerne her, ind til den store dining room, hovedstue. Så har vi så efterfølgende, den her side spejler sig på den anden side, men der er en væsentlig forskel, og det er, at vi har kun 2 dobbeltdøre her. Og så kommer pergolaen, som så fortsætter. Den er tilgroet med vinranker og sådan noget hele vejen hen her. Der kan vi ikke nå at få det hele med. Men det, der er vigtigt ved den her bygning, det er jo egentlig, at vi har fået vist, at den er symmetrisk. Og vi har fået vist, at den er placeret på horisontlinjen. Vi har indplaceret retningerne, perspektivlinjerne her, i forhold til den græsplæne, vi har her. Så har vi det lille bassinforløb med vand, der løber her fra det store springvand, der er her med den store skål. Og så har vi, hvis jeg lige, så stopper, haven ligger lidt for højt her. Så det vil sige, at græsplænen stopper herhenne. Og så er der en mur, der stopper her. Der står med en lille statue på, der står her. Og så har vi selve, kan vi ane Sanssouci-parken her med træerne, der er her. Vi kan lige ane bagved her også en lang række af de gamle træer her. Ikke? Det, der så er vigtigt, når vi nu har, det her er jo en disposition af det samlede hus.
Så kan vi så efterfølgende, når vi har lavet den disposition, så kan vi jo så gå i detaljerne og sige, nå jamen, hvordan får vi alt det her gjort præcist, ikke? Men det vender vi lige tilbage til. Det var først en disposition af Charlottenhof med et kig med et lidt forskudt perspektiv.